Søndergaard, a.k.a. Mr. Come on now, dog. Han har lavet en video sammen med Jeppe Øjenbryn Ølgaard. Her er It's crazy. Personer. De hævder alle sammen at være YouTubere. Kun okay. En af dem snakker sandt. Okay. Hver runde kommer vi til at eliminere en person, ja. Og hvis vi gætter rigtigt, vinder. Orange versus FC Barcelona. Grå er Rizminister gone wrong. Rød Minecraft speedrun any procent. Pink unboxer sko til 25.000. Sølv tager 1.000 buller. What? Omvendt. What? Hvis vi gætter forkert, vinder bedrageren. Okay. Og i dag har vi en helt speciel gæst ja. Med, nemlig Jeppe Ølgaard. Jeg hører, at han er en kæmpe dealer. Det kan jeg lige sige. Mit navn er Jeppe Ølgaard. Jeg har lavet YouTube i 11 år og har det sidste... Flotteste YouTuber i studiet i dag er... 5 år levet af det. Drengene okay. siger åbenbart, at jeg er eksperten. Meget pres på mig. Jeg tror, jeg er pivelændig, men jeg finder ud af det. Gæsten i dag, elefanten i rummet. Endelig har vi mødt på... Har en dårlig hårdag, okay? Person, der faktisk har større øjenbryn end mig. Ja. Er 100? Lad os byde deltageren. Vel... One on one i øjenbryn. Velkommen. Jamen jo. Der er vi tilbage. Grå jo. Ser absolut forfærdeligt. Ej, ikke det der YouTuber-charme allerede gamle. Drenge, jeg tænker, I... Gamle. Første runde, der starter vi meget blødt ud. Og vi kommer bare til at spørge, hvad hedder din kanal, og hvad for noget slags content laver du? Okay. Jamen, min kanal hedder Borghaven IF. Ja. Og det er også fodboldcontent. Okay. Ja. Hvis I kender Hashtag United fra England. Ja. Ja, vi er den danske version. Okay. Vi har lavet det i et år cirka, og her de sidste 3 måneder er det stukket af. Okay. Vi har været heldige med algoritmen. Så det, ja, det er mig, der... Jeg har været heldig med algoritmen. Vi har bare været rigtig heldige med algoritmen. Redigerer, sætter kamera op. Altså, det skal vi lige snakke om, men jeg føler allerede, at det her kommer til at blive fucking svært. Ja. Altså, tænk hvis det der er løgn. Tænk hvis det der er løgn. Det lød helt ægte. Det lød helt ægte, bro. Jamen, det kan vi godt lige snakke lidt om. Nå, kom nummer 2. Nå, så er vi færdige med at snakke om det. Jeg hedder Sassy. Sassy? Sassy. Jeg laver for det meste vlogging content. Sassy? Sassy? Jeg ved mig ikke. Hvad for noget vlogging er det? Det er jo sådan, hvor jeg går på strøget med mine venner, ikke? Strøget med venner? Det er det. Okay. Okay. Ja. Sassy, mand. Det er jo også noget Søndergaard gør. Han går også bare rundt på strøget, og så smager han 37 kroners kebab versus 43 kroners kebab. Ja, min kanal hedder Luna Gaming, og jeg spiller Minecraft og Fortnite. Mest Minecraft i PC. Respekt. Hvem sagde respekt? Det kunne også godt være sagt. Ja, det er også jeg hedder Alexander Kaj. Husum. Min kanal hedder det samme. Jeg har en bande, der hedder Husegang. Ja, det var sneaker content. Sneak? Nå, sko! Det lyder også ikke... Det er nogle gode historier. Ja, Rosine Pølsen. Min kanal, den hedder Frede SP. Og Frede. Det, jeg primært laver, det er underholdning. Og, er der ikke nogen, der kan proppe en mikrofon ind i hans morphsuit? alle videoer med underholdning. Hvad for noget underholdningerne? Ja, mere specifikt sådan noget... Altså, der kan work. Der kan også være guides, altså tutorials og sådan noget. Det er jo ikke for underholdningens skyld, det er jo for uddannelsen. Der kan komme vlogs, men der kan også komme alt sådan noget... altså, pengemæssigt content og sådan noget. Pengemæssigt content? What? Hvad tænker YouTube-eksperten her indtil videre? Har vi... Hvad er det en vej? Jeg laver pengemæssigt content. Ej, fornemmelse. Hvem var det? Så er han Prodigy, eller hvad? Der sagde, var det den sidste, der sagde underholdning? Ja, underholdning. Ja, det synes jeg er sådan lidt... Jeg synes lidt den første, der var ikke helt så troværdig. Men de tre i midten, de var gode. Ja. Mm-hmm. Så du kan godt lide Sashi? Ja. Absolut. I skal prøve at lave jeres YouTube-intro. En af mine seneste videoer, for eksempel, hvor... Og den nailer jeg. Ladies and gentlemen, velkommen til mit navn, Johnny til Jesus. Eller for eksempel... Well. Altså, der er mange gode introer. En pull up er lige med 10 kroner. Så vil jeg starte videoen ud med at være sådan... I dag, der vil jeg give mine fætter en mega fed udfordring. Ej, det var godt! Det var rigtig godt, var det ikke? Det var faktisk rigtig godt. Okay. Så godt var det altså heller ikke. Han redder den lidt. Nej, det lyder ligesom dig. Ja. I dag. Han nævner en sidste video, han har lavet. Ja. Det er flot. Wow, ja, flot. Ja, seriøst. Kom on. Skal videre. Jamen, et video, Emma. Appelsiner smager godt. Hej og velkommen til en spændende ny YouTube-video. I dag så skal vi smage de bedste appelsiner. What the fuck? Ja, okay. Men altså, der er heller ikke meget arbejde med. Ja, okay. Det er også Søndergaard, der fodrer ham noget hver bag. Det var en lille klap selv, ja. Jamen, jeg plejer bare at lave den helt klassiske. Hej sammen, velkommen tilbage. I dag der spiller vi whatever, jeg så lige spiller. Så for eksempel, jeg spiller meget Freakville, den dansk server på Minecraft. Ja, det er super nørdet. Den her video, i dag der er vi inde på noget Freakville. Og så, jeg plejer til at have mine venner med på Discord, fordi vi spiller flere. I dag har jeg okay. Whatever med.
Det lyder sgu troværdigt. Det lyder også. Jeg synes, det lyder troværdigt. Det lyder som en gamerkanal. Ja. Ja, og der er jo en milliard af dem. Dem, der sidder på Minecraft-server og bare gokker den af med hinanden. Jeg starter sådan her ud her. Jeg står med gutterne. I dag skal vi trolle strået. Trolle strået? Går I bare rundt og troller på strået? Ja, sindssygt mærkeligt menneske, men altså, men han kunne... Største TikToker i studiet i dag. Okay, Jonathan Vejlemand. Er han okay? Jonathan Vejlemand TikTok. Er det rigtigt? Er han sådan en rigtig verdensmand? Lad os se ham. Okay. Okay, han er jo lige her. Han har 4.500 followers. Det kan jeg simpelthen ikke. Top 5 lam mindst. Der er en, der spørger, om I kan få en lams, og selvfølgelig kan I det. For nu kommer mit bud på en top 5 sang. Okay, så han laver lige en top 5 med lams, og så er der... I var mange, der ønskede Ben. Så er der top 5 med jams. Casey næste gang. Lad os bare komme til det. Top 5 Casey sang. Okay, så han ruller bare top 5. Så ruller han lidt Gollum content, ja. I dag kommer I behind the scenes til en Søndergaard video. I dag der skal vi spise 6 forskellige spicy nuggets. For hver runde bliver det stærkere. Okay. Nå, griner nok. Må jeg spørge om nu? Kalder I jer for gutterne? Nej, ikke gutterne. Dange. Ej, må ikke lige høre. Jeppe, han skal lige høre i det her. Jeg har ikke fået tilladelse til at kalde sig gutterne. Har I det? Hvad er det for noget trolling, I laver? Det er jo sådan noget, hvor vi går hen til folk og spiller raise them up. Og raise them up. Så går bare hen til en dame, så river vi hende bare i patterne. Prank! Hvad er det fedt. Han troller også lige nu. Han troller også. Du vil så nu, hvad siger du så? Ja, lad os høre. Det er, der er sådan mange score-applikker. Der er jo her fem der en... Vesterpige. Skal vi hygge i aften? Kæft, der er godt nok langt fra, fra byen og så til at hive hende der hjem. Hold da ferie. Okay. Orange her. Det ville jo så være en brugerkamp, ikke? Mm. Så vil jeg starte ud med at sige, at jeg kommenterer ind over. Okay, highlights er ligesom her. Så siger jeg. Okay, boom! Velkommen tilbage til Borg her nye. Her. I dag spiller vi mod. Hvad var det, du sagde i starten? Boom! Okay, boom! Okay, boom! Okay, boom! Så dropper jeg 1-0-1 ind over. Ja. Det er 1-0-1 eller 1-0-1. Hvad er det? Det er sådan en bas. Vi skal have til at stemme en ud. Okay. Ej, allo, det... Det er sgu da meget nice. Altså, der er flere af dem, hvor man sådan tænker, at det kunne godt være virkelighed. Det bliver vi ikke. Altså, det bliver vi nødt til. Det bliver vi nødt til. Vi kan godt stemme en ud. Jeg tror først og fremmest lige nu, så tror jeg sgu, at... nummer 2. Ja, det er ligesom røver til mig. Legenden Sashi. Come on, er det ok? Altså, det er ikke ham, jeg tænker på. Come on. Jeg tænker ikke bare... Stemmer ikke, de virker overbevisende for nummer 2 for SAS. Nej, det gør det ikke. Det lyder som om, at man bare tager pis, men... Jeg kan godt tage næste stemme nu, hvor Adam er tvivler. Jeg bliver simpelthen nødt til at stemme lysrød. Jeg synes, introen var lidt for mangelfuld. Jeg er enig. Meget fedt, det er sådan, at playbuttons, de har sådan sat op som stemmer her. Fordi ja. Du kunne godt være YouTuber. Ja. Det kunne han godt. Det kunne godt være, vi tænker på først. Jeg kan ikke stemme rød ud. Han kunne sagtens være en Minecraft-gamer. Jeg vil også stemme 100. På lysrød. Det er også det røde, jeg tror, der er den. Også at rød og orange faktisk er nogle gode kandidater. Jeg føler virkelig det der BOOM! BOOM! Det er bare selvsikker, det er slet ikke mærkeligt. Jeg tror også, at jeg giver den til lyserød. Udelukket på grund af din intro. Den lød ikke helt så vandt. Så vandt. Simpelthen. YouTube-eksperten har sagt det. Lyserød, absolut fornøjelse. Tak fordi du var med. Runde 2 med Sildring. Jamen, skal vi ikke bare til det? Jo. Hvor mange subs har I? Jamen, det er gået rigtig hurtigt her for tiden. Så vi er oppe på de 6.200 eller andet. Okay. 6.000 subs, det ved jeg selvfølgelig ikke, om jeg er rigtig eller ej. Men noget jeg ved, det er, at jeg gerne vil have 6.000 subs på den her video. Husk nu, hop ned og like og subscribe. Hvad med dig, Sassi? Åh, jeg er lige ved at finde. Han har vel lige rundet de 100, Sassi. Han choker. Hvis du ikke er YouTube, så skulle du blive det. Det var det svære spørgsmål. Hvorfor er det kilder til cute? Hvorfor er det kilder til cute? Jeg må bare kende Sashi. Absolut fornøjelse. Jeg elsker ham, og jeg håber, han bliver YouTuber. Jeg håber, han bliver den største kanon i Danmark. Jeg er lige ved at afle 7.000. Okay. Sådan. Det er meget sådan, at man lige slynger ud, det der. Nej. Okay. Jeg sætter Sashi. Ja, jeg har 1.800. Okay. Okay. Stærkt. Okay. 9.000, mange videoer har du? Altså inklusive shorts også.
Okay. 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 Inklusive shorts også, der er bonuspoint. Er der styr på det? Okay. Okay. Bonuspoint. 300 videoer. Hvor lang tid, hvornår startede du så? 4 år siden. Jeg tænker bare, når man, altså, når man har under 10.000 subs, så kan man sit tal. Du sagde næsten 7.000. Altså, hvis jeg havde næsten 7.000, så ville jeg kunne tallet. Altså, det tror jeg næsten allerede kan nu også. Nej, altså. Hør det, eller hvad? Jeg må høre. Jeg har 6.633. 7.633. Okay. Det er lidt langt fra 7.000. Okay. Ej, jeg ser ham. Jeg ser dig, Sashi. Sashi, jeg ser dig, bror. Jeg har et spørgsmål. Altså, Søndergaard, han slår mig som en, der har erektion lige nu. Han er meget vild med Sashi. Fodbold, gutter. Ja. Ser I dansk YouTube, og hvis I gør, hvem er jeres yndlings-YouTuber så? Ser jo mest fodbold content for at få inspiration. Ja. Ja. Jeg tror faktisk, vi er større. Hvad med Brise? Jeg ser mest eng. Bob, Brise, hvem er dem? Hashtag United. Ja, okay. Okay. Ved du godt, hvem Brise er? Nej. Jeg ved ikke, hvem Brise er. Okay. Okay. En lille smule sus. Nej. Jeg har ikke rigtig nogen yndlings-YouTuber. Jeg har et bestemt endelig, jeg ser. Det er rigtig meget sådan noget kamera, for jeg har en drone, jeg har en GoPro, Hero 10 Black, og så har jeg også en Canon 5D. Du ser ikke sådan nogle videoer, hvor de er på strøget-agtigt? Type shit? Type shit? Ikke rigtigt. Okay. Man laver det sig selv. Jeg synes, det var meget content og sjovt at hænge med, gutterne. Du er ikke blevet inspireret af nogen til at gøre det? Nogen, der har gjort det samme måske? Der er ikke nogen, der har nogen yndlings-YouTuber. Det er rød, rød, kom over. Der er næsten altid et forbillede, man ser op til, som har startet en, altså som har været grund til, man selv startede. Altså, gaming, der må være. Hvad siger vi? Kom over. I mit tilfælde, der var det, fordi jeg synes, at der var så meget lort. Så tænkte jeg, det kan jeg godt gøre bedre. Det kunne jeg så ikke. Søndergaard, han kommer til at have det her. Må jeg lige se? Hvad siger vi? Come on! Men lige nu, der er det Johnny Gade. Ja, den går godt nok lige nips, den der. Det er så lækkert at høre. Ja, det er. Okay, okay, okay. Nej, Johnny. God Johnny, god Johnny. Men hvorfor? Det er da skaldet. Ja, hvorfor? Ja, okay. Ja, det er sjovt, Søndergaard. Kan du fatte det? Come on now! Dog, kitty cat, kamel og alle de andre dyr, der come on. Du, det er jo mindre. Der var det altså Jeppe. Jeg er selv fornæst ved det, du er. Okay. Det er et homoseksuel vibe her, ja. My man. Hvad kan jeg sige? Jeg kan lide. Content kvalitet. Sådan lidt, skal jeg munk dig i skideren type shit, ja. T. Så tror jeg, at vi snakker Shaz og Mika eller Morten Mønster. Han er fandme en stor figur af at være ude over ham her. Mm. Det er sådan nogen, der er varme i branchen. Ja. Men det er wild at sige, at man ikke kan noget Brise, hvis man laver fodbold. Ja, det synes jeg. Ja, det er ret vildt. Hvem er din yndlingsfodboldspiller? Hvem er den bedste, Messi eller Ronaldo? Hvad hedder en pappa til fornavn? Okay. Det gav os ingenting. Så han ved noget om fodbold? Han ved noget om fodbold. Han ved noget om fodbold. Hvornår startede du en YouTube-kanal igen? Det har jeg glemt. Jeg spillede én sæson nu, så det har været et år. Okay. Det er helt årssæsonen. Altså, jeg føler, altså, der er rigtig mange kandidater, der går på YouTuber. Ja. Ja. Jamen, jeg synes faktisk, de taler der sag her. Altså, det er godkendt. Det er svært. Jamen, så starter I ud her nu. Jamen, okay. jeg stemmer det samme, jeg stemte første gang. Sashi. Ja. Jeg stemmer Sashi ud. Okay. Han er ikke YouTuber. Sashi er ikke YouTuber. Han er ikke YouTuber. Ja, det er 100% ham, der er Minecrafteren, der er YouTuber. Okay. Han er ikke YouTuber. Hey, det. Jeg stemmer nummer 1 ud, fordi at, altså, han ser hele års sæson, og man ser 5, det er der halvår. Ikke i første årstrækker. Hvad mener du om første årstrækker? Hvis du nu spiller i B93, hold nummer 6 eller andet, ja, så er det i anden årstrækker, det er halvår, ligesom 7 mands. Men når du spiller 11 mands wow. I første årstrækken, så spiller du sammen med Superligaen, så du følger det hele års. Så du møder alle hold 2 gange. Mm. Er det rigtigt? Hold nu kæft, altså, han forklarede det der så selvsikkert, og jeg ved ikke engang, hvad det er, han prøver på at sige. At det ved han i hvert fald. Men vi kan ikke rigtig bruge det til noget, fordi at der er rigtig mange drenge i Danmark, der ved noget om fodbold. Derfor behøver man jo ikke være content creator. Tak, er det rigtigt? Det kan sagtens være. Jeg laver min stemme om til Sasse, så er du reddet. Ja, okay. Jeg føler også, at nummer 1, han redder den lidt ved at sige, sådan, at det er ham og hans hold, der laver YouTube. Yes. Det er ikke ham, der vil være YouTuber, derfor han ikke kender Brise heller, men yes. Han ser udlandsk og sådan noget. Ja. Jeg går du også på dig, Sashi. Ja, Sashi. Sashi bliver rest. Absolut fornøjelse, Sashi. Du er en jokester. Alright, come on. Tredje runde, simpelthen nu tænker vi går lidt mere i dybden. Okay. Alle videoer skal jo, eller det skal de ikke, men de bør redigeres. Hvilket redigeringsprogram bruger I? What the fuck snakker han om, mand? Skal redigeres? Who the hell do he think he even is? Sony Vegas 12. 12? Det er gode. Okay. Okay.
Hvad tænker du, det var en meget hård reaktion? Jamen det, var, det er meget gammelt program. Okay, jeg, meget gammelt. Altså jeg bruger selv Sony Vegas, men jeg bruger 18. Så ved du også, hvor sygt det er. Altså 12 er en kaos noget, endnu der. Altså. Men altså er der stor forskel på, hvis du har 12 eller så har 18? Altså hvis du er rigtig nørd, så ja. Altså okay. Jeg tror ikke, jeg kan have nogen forskel over. Okay. Nummer 42. Ja, jeg bruger Vegas Pro 18. Ja, så det var det samme som dig. Ja. Men han smider lidt Pro ind. Det er sådan et rigtigt gamerprogram. Okay, det er det. Det føler jeg, det ved jeg ikke om. Nej, jeg er det ikke selv. Skud til Mo. Premiere Pro, baby. Adobe. Okay. Okay. Det siger han bare. Ud med ham, der er den gode. Så alle kan nævne redigeringsprogrammet. Er det jeg mest tror er valid. Virkelig valid. De to, der svarer så meget. Jamen, det er også det. Altså, han gættede bare tal ham der. Bo, jeg har et spørgsmål. Kan du nævne en anden redigeringsprogram end Sony Vegas? Det er fandme et godt spørgsmål, det der, Jeppe. Jeg kan nævne flere. Okay. Okay. Kom med ham. Premiere Pro. Okay, yes. Sådan. I har lagt en video op, ikke? Videoen er gået 3 ud af 10. Hvad vil det sige? Okay, godkendt. Lad os gå videre. Rød. Det betyder, at der er 3 ud af 10, der klikker ind på den sådan færdig. Okay, og grå. 3 ud af 10, det betyder, at inden for den tid, den har været uploadet, der er ligesom, der er den nummer 3 mest sete ud af 10. Det var den grå, der kraftede med at forklare det bedst. Rød, som jeg faktisk tror på, er en Minecraft-youtuber. Forklarede det ikke rigtigt overhovedet. Der er ligesom, okay, og grå. Altså, rød udstillede sig selv for sindssygt, fordi han sagde, 3 ud af 10 har set den færdig. Det, og det er overhovedet ikke. Gul og grå har den. Rød. Det betyder, at der er 3 ud af 10, der klikker ind på den sådan færdig. Okay, og grå. 3 ud af 10, det betyder, at inden for den tid, den har været uploadet. Det er kraftedme, det er den grå, der er den. Rød er ikke, det kan simpelthen ikke passe, han ikke ved det. Der er ligesom. Det er 3 ud af 10, der har set den færdig. Det er overhovedet ikke det. Der er den. Det er præcis, som grå fortæller her. Klart, YouTuber. Okay. Det var et rigtig godt svar. Ja, det var et rigtig godt svar. Kan du komme med dine sidste 3 videoer? Den seneste, det er, jeg tager 100 mavebøjninger hver dag i en uge, challenge. Og så okay. Var der den der en pull-up lige med 10 kroner. Og så var der, det er ikke, jeg tæller til 10.000. Sagde han ikke? Okay. Sagde han ikke lige før, at den seneste video var pull-up? Jo. En pull-up, så penge. Med det sagde jeg også lige bare, som nummer 2. Ja, han nævnte den. Ej, ærlig, må jeg godt lige hurtigt sige noget, jeg skal lige vende det her med dig. Okay, kør. Fordi vi er enige om, da han sagde det der før, der tænkte vi, det er YouTuber. Ja, det var ham, der men nu begynder jeg seriøst også at være lidt i tvivl om, lad os sige, at man har 1.800 subs. Eller lad os sige, at man seriøst ikke engang er, lad os sige for eksempel, at han har et hold af nogle andre, der sidder med de der analytics. Altså, kan det være, at man ikke altså ved, at det der 3 ud af 10 betyder det? Det kan. Jeg begynder at blive lidt tvivl. Jeg bliver lidt tvivl på ham nu. Men igen, det var lidt rigtigt. Ja, det var lidt rigtigt. Altså, ja, det er jo rød, der sagde fuldstændig forkert det der. Jeg forstår ikke, der er mere at snakke om her. Ud med rød. Det var lidt rigtigt. Ja. Men den, altså, rød, han, hvad var det, han sagde? At det er 3 mennesker, der klikker på det. 3 mennesker, der klikker. Men helt ærligt, det kan være, man uploader uden overhovedet at tjekke det. Ja, det kan være. Altså, nu bliver jeg lidt i tvivl. Hvor mange videoer var du rød? Jeg har 40. Cirka 40 plus minus. Alright. Kom længere ud af både gang. Nej, 40. Sagde, skulle du 3? Nej, det var ikke. Nej. Ude med rød. Jeg har været i gang i halvandet år, men der sker bare ikke så meget i Minecraft, så du kan blive ved med at lægge videoer ud. Ja, okay. Var det 3 år for 3 år? Det sker ikke så meget i Minecraft, men hvorfor bliver folk så ved med at lægge det? Pisse op, mand! 100 videoer for dig? Nej, det var 4 år, cirka. 4 år. Fuck, jeg synes, det lyder som mega meget. Det er også fucking meget. Det lyder som, jeg tror ikke meget. 300 videoer. Nej, vel? Det har jeg overhovedet ikke. Ej, hvor mange videoer har I orange? I er også nogle fucking noobs, mand. Hvad sker der? Hvor mange videoer har jeg? Johnny Jesus, Johnny Gad Gaming, hvor mange videoer har sådan uden. Der er ikke nogen, der ved det, det kan jeg måske ikke se her. 2.200 videoer. Okay. Johnny Gad reaktioner. 1.300 videoer. Hvad man mener? Hvad kan den? Hvad kan man, hvis den stadigvæk findes overhovedet? 400 videoer, okay. Ræk hånden op, hvis I har YouTube Studio-appen. Ja. Ja, så spørgsmålet er, om rød bare gættede, fordi han fatter ikke det der 3 ud af 10. Det giver god mening, rød heller ikke. Ja, så det fatter vi. Så det er færdigt, ja. Så det fatter vi. Men hvorfor giver det god mening? Fordi det er den, du kan se analytics og 3 ud af 10 og sådan noget der. Er det kun det, man kan tjekke? Jo, det der. Så giver det god mening. Fordi han virker virkelig legit som en lille Minecraft-dreng. Lad os bare sige, at I skulle lave collab med YouTuber. Hvem skulle det så være? Så vil vi nok lave hashtag, ikke? Ja. Hashtag. Jeg hørte det der hashtag meget. Ja. Det er en ting. Det er en ting. Det er helt sammen. Okay. Spyplan, værre som udlandet. Han nævner nogle af de der også laver det der gaming shit. Ja. Det der Minecraft shit. Jeg tror umiddelbart, det er faktisk, at det er Jeppe.
My man. Wow, du bliver glæset okay. Her. Wow, ja, lad os glæse. Der er bare helt op for slap. Jeg føler, der har været mange muligheder i dag for, at man kan nævne mig som deres yndlingsfysiker eller collab. Men sådan er det, når man laver basis squad content. Faces squad content. Altså det kunne være virkelig være rigtigt, men det kunne virkelig også være en der bare har sådan altså sådan set hashtag sådan kørt på den her i dansk er sjov. Men det fucker mig op, fordi han er så selvsikker. Ja, altså, han lyder så selvsikker. Se hvordan han står med krydset arme, altså. Åh ja. Kan lige sige det stadig. Det er som det også han sidder på, ikke? Går simpelthen fuldstændig aggressiv på mig, han borger her i IF her. Altså hvad sker der? Rolig nu. Altså prøv bare at finde ud af hvem der er YouTuber. Jeg ved ikke, hvorfor jeg mistede den på grå, men det føler jeg bare. Jeg har også mistet den på grå. Jeg føler, at jeg mistede den på grå. Jeg bliver simpelthen til at sige, at det her er den sværeste, vi nogensinde har. Ja, det synes jeg. Videotitlerne sagde mig virkelig, altså, I don't know. Jeg ved ikke, om det er noget, man får hits på, eller sådan. Ja. Ja, jeg stemmer på grå. Hvorfor sidder du på det, mand? Ja, jeg stemmer på grå. Nej, men det var ham, der havde flest subscribers, og det kunne jeg bare ikke forestille. I don't know. Jeg stemmer rød. Ja. Det kan sagtens være, at han bare er en Minecraft-gamer, der bare ved noget om det. Jeg føler lidt. Ja. Lige så snart man starter på YouTube, jeg kunne godt. Så downloader man YouTube Studio. Man vil gerne lige se, hvordan videoen klarer sig. Jeg kunne fandme godt, ja. Så jeg tror også, jeg stemmer rød ud, desværre. Gør I det? Jeg synes, han lyder sådan lidt til. Gør I virkelig det, drenge? Gør I virkelig? Rød, jeg synes, det er kontroversielt. Det er at stemme rød ud. Ja, det synes jeg også. Jeg siger. Hvor gammel er du rød? Sådan. Det giver også mening. Okay, Grå, du har lavet 300 videoer. Det er fandme mange videoer. Mange videoer på 4 år. Grå, fortæl lige, hvad sker der på 300 videoer. Altså, hvad tænker du med din grind lige nu? Altså, det er jo en grind, men... Det er bare at blive ved. Det handler om at være kontinuerlig. Ja, tak. Hvor gammel er du? 21. Jeg kan godt have noget, ja. Hvilken video har flest visninger? Hvad er den video? Og hvor mange har du? Hvad ligger den på? Jeg tror ikke, den ligger på mere end 20.000. Det skulle da være meget pænt. Ej, det skal man vide, det skal man vide. Det kan man jo. Jeg er tæt på 20, det er rigtigt. Okay. Du kan ikke lige titlen i hovedet, eller? Altså, det er min... Det er sådan en gammel video, eller... Det er altså red flag. Siden, red flag. Men det er stadig din mest sette video. Jeg tager min stemme tilbage. Grå, du er en forløjelse. Jeg stemmer grå ud. Nej, hvad skal vi vide, som jeg stemmer grå ud. Det skal man vide. Det skal man. Det vil jeg sige. Det skal man vide. On the spot. Det er jo, altså lige snart man bare får lidt succes. Det glemmer man aldrig. Hvad er din mest sette video? Det er så... det er crazy. Det står bare tryller på... UmaTV. Eller den der, hvor jeg tager mig. Jeg kan ikke huske det. Hvor jeg tager mig? Altså min, det er Phil Lawson diss track, som så er fjernet af YouTube. Den havde 3,2 mil, tror jeg, inden den blev fjernet. Nummer to er nok, kender du det diss tracket? Eller Bandana Boys, eller altså de der, ikke? Eller IQ Miller diss track. Men Bandana Boys tror jeg også kan komme derop. Så her IQ Miller med 1,4. Hvor er, kender du det? Det er 1,6, ja. Så det er dem. Og så er der Bandana Boy, som også kommer lidt derop af. Nej, 2 millioner. Okay, glad for, at jeg nævnte den som nummer 2-3 stykker her. Som Bandana Boys, tror jeg faktisk, er min mest sete video nu. På grund af, at 4000 diss tracket er nede. That's crazy. Men ja, det kan man. Det ved man. Du ved det ikke engang. Nej, det er det for sikkert. Ja, jeg stemmer grå. Jeg stemmer grå. Der er to stemmer på grå, og... Jeg har også stemmet grå. Ja. Så er grå ude. Okay. Ja. Ja, sorry. Ja, det er okay. Det kunne sagtens være grå stadig. Sidste runde, finalen, og nu skal de altså battle mod hinanden i alt muligt YouTube-viden. Nå, jeg skulle lige sige, skal de freestyle, eller skal der? Jeg vil gerne starte ud med et spørgsmål. Mm. Lad os sige, jeg skulle lave en thumbnail til den her video. Hvordan synes I, den skulle se ud? I første billede, ja. Og så er billedet også, der står på en række. Og så sådan noget, hvor de sådan kommer mod hinanden-agtigt. Han beskriver jo bare de thumbnails, som allerede er i forvejen af videoen. Okay, han har set det. Det er jo et lortet spørgsmål. Ja, det er jo det samme thumbnail. Så den er ligesom basis squad. Ja, som I bare straight up kopieret. Ja, så er der en ene side sådan her. Og så også hjemme i en anden side. Og så, ja. Også i midten noget. Okay. Noget, der popper på YouTube lige nu. 24 timers challenges. Hvis du skulle lave... 3-24 timers challenges. Hvor skulle det være henne? Jeg aner ikke fast. Skal de søge mig, mand? Jeg har blivet på en Minecraft-server i 24 timer. Jeg spiller Minecraft i 24 timer. Okay, ja. Hvad siger vi herovre? Prøv at se. Han er ikke... Han er meget serious. Åh, jeg overhovedet kan stille så dumme spørgsmål. Hvad er der? 24 timer i fitnesscenter og 24 timer i Silvand og 24 timer i McDonald's. Hey, hallo! Jeg prøver...
24 timer i en Søndergaard-video. I vokser jo stadigvæk nu. Ja. Men hvad tænker I, hvis I skal blive the next shit? Hvad er planen? Vi vil gerne have nogle flere kameraer og noget mere udstyr, fordi lige nu der er det kun et kamera, der kan stå. Så det er ikke så appropriet. Okay. Hvad var det for et kamera? Det er faktisk en Veo. Ja, det er det eneste, vi har, så vi måske nogle GoPros her, der er noget mere sådan kvalitet. Flere vinkler. Hvor mange subs var det, I havde? 6.500. Er der 6.500, der vil shoppe ved kunstnet fodbold? Er det kun VU, I bror? Det kan du ikke sige, mand. Filausen Distract blev lavet med 720p webcam og et gratis GoPro software og lavet i Paint. Så. Kun VU. Det er mange mennesker at få kun på det. Men om han kommer til dig over det, men stadig. Nej, vi har set sådan noget VU. Altså, var det ikke det raske brugt? Jo, men det, du kan nærmest ikke have zoomet ind, jo. Ja. Okay. Hvad ser vi her? Det er lidt huge. Altså, hvis jeg ville gro større, så er det måske mainstream. Ligesom alt det, alle de andre laver. Ja. For lige nu der er jeg fast på freebet, fordi det er der, hvor jeg synes, det er sjovt. Okay. Ellers skulle jeg lave sådan noget med, altså, nu ved jeg ikke, om I kender Minecraft gamer, men OneBlock eller et eller andet LogiBlock, sådan noget, som alle de andre laver. Emil 3 og sådan noget, type shit. Type shit. Du ved, bare Minecraft med nogle blocks type shit. Type shit. Det rammer bare ikke helt på samme måde, når man snakker om Minecraft. Men rød og gangster. Han spiller 100% Minecraft. Spørgsmålet er, om han er en YouTuber. Er der 6.500 subs på VU? Jeg tror ikke, man vil sætte VU-footage. Altså, der er så mange, der gider sig VU-footage. Ja, så skal det være, fordi de laver noget fedt ud af det. Så skal de vise, bam, boom, edit sådan noget, ikke? Laver I kun kampvideoer, eller laver I også nogle challenges? Jeg har også lavet tale. Okay. Var det dig, der sagde, boom? Okay. Okay, så er der solgt. Hvad ligger en god retention rate på, cirka? Er det ikke over 20%, så er det godt. 20? 20%? Er det ikke, leder han ikke efter et tidsinterval for, hvornår folk de siger adios? Ja. Hvad tænker du, Rød, hvis du skal? Jeg har en vanvittig retention rate, men det er fordi, mine videoer er så lange. Jeg tror, mine gaming-videoer de har sådan en retention rate på 17 minutter. Som er mere end hvad folks videoer er nærmest der. Det er også fordi mine videoer er så lange. Du kan ikke lidt på øjenbrynene, kunne vi se. Så kom med på. Det gider du ikke, der. Altså, hvad der er godt? Ja, hvad tror du sådan? Hvad tror du er godt? Hvor lang tid skal folk se din video igennem? Men selvfølgelig 20%, det er jo egentlig også meget mere specifikt, fordi at hvis en video er 10 minutter, eller hvis en video er en time, så 20% godt. Så på den måde er det jo egentlig et godt svar. Men alle ser det, men de gør det jo ikke. Måske 50%. En stabil retention rate ved jeres. 50% er i hvert fald alt for meget. Det er der ikke nogen, der får. Sige ligger mellem 50 og 70. Hvor mange penge har I brugt på og sådan, altså på retention rate? Altså, at gennemsnittet ser op til 70% af din video. Altså prøv at overveje, hvor mange der bare ser de første 5 sekunder, og så klikker ud. På YouTube. Det tæller jo virkelig meget ned. Hvor meget koster den? Den koster 14, men vi har en 2.000, hvad vi har brugt nogle af klubbens kontingentpenge på det også. Kunne snit have et fodboldhold, bare ikke have en YouTube. Ja, det er det. Ja. Vi skal simpelthen til at stemme med den sidste person nu. Ja. Oh. Det var lige et spørgsmål der med, hvor mange penge havde brugt, da du lige sprunget over. Ja. Ja, lige sprunget over. Før nok snakke til tabor, kom. Jeg har ikke brugt så mange måske. Det var bare lige det der med, hvor mange penge man har brugt. Det bliver ikke lige spurgt om. Nå okay, men hvor mange penge har du så brugt? Jamen jeg har ikke brugt nogen. Nå okay, helt sikkert. 80.000. Nej, 4. Nå, jeg tror, det er 80.000. Jeg købte webcam, og så har jeg købt en mikrofon, og så lidt in-game. Hvad for mikrofon har du? Jeg har en Sandberg. Det er sådan en med mikrofon, og den følger med til mit game. Har du ikke betalt for Sony Vegas? Cracked. Han er i hvert fald gamer. Indrømmer ulovligheder på camp. Jeg tror, at Rød er YouTuberen. Nej! Og jeg stemmer orange. Det tror jeg også. Jeg har været på den der. Han er sådan en rigtig gamer-dreng, Minecraft-dreng. Nej, mener I det? Jeg tror, at Orange har et fodboldhold, som laver, som bare, hvor de bare lægger ting op for deres fodboldhold på Instagram. Men jeg tror ikke, de har, jeg tror ikke, de er YouTube. Jeg tror ikke, de har YouTube. Jeg tror ikke, de har 6.500 subs. Nej. Og vi vil lægge det over på dig til sidst, okay? Ja. Fordi vi er enige om, at rød skud. Altså, de to her, jeg tror, vi har stemt rigtig ud. Men her, desværre rød, du bliver nødt til at bestemme hjemme også. Så er det op til Jeppe. Så er det op til guest YouTube. Hovedpersonen. Ekspert Jeppe. Dagens mand i skysovs. Ølborg har været i gamet i så mange år. Jeg siger han. Skal til at tage den sidste beslutning.
Jeg synes, det er sygt, hvis I har 6.500 subscribers på en fodboldkanal. Det er fandme godt klaret, så. Ja. Ja, jeg ved det. Jeg får den meget pres på den. Oh, shit! Wow, hvis det var forkert. Ja, wow. Virkelig pinligt. Okay, fordi, også fordi han ved, at man kan crack Sony Vegas og sådan noget der. Orange, du er ud. Rød, jeg tror, du er YouTube. Åh, det er sindssygt! Absolut fornøjelse. Wow, det er sygt. Jeg tror godt, vi kan vinde. Penge der. Og nu vil jeg gerne byde deltagerne velkommen. Og have the clothes! Sikke noget. Bare rute. Drenge. Jeppe. Statister. Åh, shit. Salads team. Please sige, de laver den der, hvor de er blevet bedt om at gå et skridt frem, og så gå et skridt tilbage igen. Jeg vil gerne bede den rigtige YouTuber om at træde frem. Jeg håber så meget, det er rød. Det er helt vildt. Jeg er så meget usikker, for de andre var vildt også gode, men kom on. Fandme var svært. Hvad sker der? De laver det meget. Nej, det er okay. De driller. Det er lidt tvivl, om man har fået den rigtige, men jeg tror, det er det bedste bud, vi kan komme med nu. De driller. Nej! Damn. Og selvfølgelig fumbler vi den på fuldeste smadre. Altså, nej. Det var mod runde 1. Nej! Selvfølgelig gætter vi. Var det runde 1? Kært. I guess Casey har været den bedste gæst. Det er ham, der har gjort, vi har vundet. Ellers taber vi uden ham. Jeg elsker dig, Olli. Den første sag... Der skal lige nævnes, han kender Oliver. Så meget vi bare lige, at han går på CBS. Oh. Han skal ikke ud. Lad os lige snakke om, hans intro, det var ikke god. Jo, den var. Ej, det er det der. Jo, appelsiner. Det var dig, der kigger. Ej, det var også dårlig emne. Det var dårlig emne. Hvis vi lige ser det. Fuck. Okay. Okay. Så, min kanal hedder Alexander Kai. Det er også det, jeg selv hedder. Og jeg laver sneaker content. Så han snakker bare om sko. Ligesom Mathias Ong. Ja. Kender jeg sikkert. Ja. Okay. Har jeg godt hørt en lille smule om ham, ja? Damn. Hvad ser vi her? Altså, ja, okay. Er du bare hooligan eller hvad? Han, jeg sagde, var rigtigt. Det var slet ikke sådan, jeg havde forventet, at jeg tog. Nej, det var overhovedet ikke, jeg troede, så du har et forventet, eller hvad? Jeg har kun 300 subscribers. Ja. Okay. Jamen, så er han jo YouTuber. Eller hvad? Hvis han har 300 subscribers. Så vi er der lidt. Jeg har kun gjort de to-tre måneder. Så vi er ikke helt. What the fuck, det giver jo ikke mening. De kan jo ikke have to YouTuber. Han var jo også YouTuber, så han var bare mindre. Du siger boom. Ja. Okay. Hvad? Jamen så er han jo også YouTuber, så er der jo to, der er rigtige. Det giver jo ikke mening. Ja, Sashi. Kom on, jeg er klar til at se, hvad der er. Det gør os. Yeah! Ser ud til, at han har haft det lidt varmt. Hvad laver du? Twitch streamer. Ja, tak. The Minecraft gamer. Ja, tak. Sådan. Og hvad, du er bare gamer, eller hvad? Nej. Hvad? Nej. Ikke så meget. Spillede lidt, men jeg startede bare tøjbær. Okay. Stil. Okay. Stil. Shit. Du kunne sige lige pølse af den her. Vinderen. Ja. Så I skal ikke lige høre, hvad det hedder. Ingen gratis reklame. Ja, tak. Nej, nødvendig på det. Størrelsen på kanalen. Stort tillykke til Johan. Så han havde også en kanal, men så var der jo tre af dem, der rent faktisk var YouTuber, eller hvad? Han har altså vundet i dag. Vi gætter forkert. Jeg bebrejder Jeppe, lad os sige det sådan. Ja, tak. Tak fordi I så med, og vi ses næste gang. Ja, tak. Alright. Alright, den her video er sidste video lavet med en shotgun mic. Ja, lyden var godt nok ikke særlig god. Den var godt nok ikke specielt god. Nej. Get idioten, så kan Søndergaard være en af deltagerne. That's funny, man. That's funny. Ladies and gentlemen, tak fordi I set den her video. Husk at like. Vi ses i den næste. Jeg har næsten lyst til lige at finde der, hvor han... Men du, der sker bare ikke så meget i Minecraft. Det kan altså der, fordi de bliver jo spurgt... Ham og hans hold, der lå i... Hold nummer 6. Hedder en pappa til fornavn. Det var mest fod... Okay. Hvad jeg ved, det er, at jeg gerne vil have 6... Pige. Skal vi hygge i aften? Det er på grund af din intro. Den lød ikke helt så... Hvis du ikke er intro... Okay, er der styr på det? Okay, jeg elsker det.